Conny og Helmer. Ja, så må vi se. så er I også Nej, det er ikke. Så har de også været søde. Så har de også været søde. Det ser der mere. Se her, Ulla. Hør det her. Det er brugt med jer. Så det her. Joho! Og en tilbage. Til. Det er til Katrine og Michael og Stine og Hanne. Det er de to. Så. Så har mor også været søde i år. Og Tobias skal lige over. Nu er den tom. Nej. Hvor var det dejligt. Nu når julemanden er her, så skal vi lige tjekke, om der mangler noget. Så du kan se, om julemanden findes. Mangler der nogen voksne her? Så er det den rigtige julemand. Det var det bare Det var godt, du kunne komme, julemand. Jo. Og du fik tid til at komme forbi hos os. Ja. Nu skal jeg hjem og sove, så jeg kan være frisk til at lave nye julegaver til næste år. Ja,